Jamen, rent visuelt og æstetisk, der har jeg i forhold til de udgivelser, som jeg har lavet, og de ting, jeg har puttet ud, der har jeg på en eller anden måde lidt bevidst valgt at gå en anden vej end sådan den typiske hip-hop-rap-approach til tingene. Jeg har nogle forskellige interesser, som der kun er naturligt for mig at bringe ind i mit univers, når det kommer til musikken. Og så synes jeg, æstetisk er de også rigtig fede, så det har været meget, det har ikke været så, det har sgu ikke været så klassisk. På mit andet projekt, der havde jeg hele det her Verner Panton univers omkring det. Min anden EP, der hedder Art. Og Verner Panton, som jo, det hænger sammen, blandt andet fordi han er en dansk designer. Og så er det ligesom en lille hobby eller en interesse, som der er blevet bygget op, som jeg fik. Jeg begyndte at interessere mig meget for design, designmøbler specielt, og specielt skandinavisk design. Og det kom sådan lidt af, at jeg har gennem min sådan ungdom samlet meget på sneakers, eller været meget sådan keen på sneaks. Og da jeg besluttede for at lave musik fuldtid, så begyndte jeg simpelthen at sælge ud af det lort. Så blev jeg bare en dag kigget på mit skab og kunne se, okay, what the fuck, du ved, jeg har 150 par sko, og de er alle sammen i perfekt stand, og det ene eller andet. Det er næsten for dumt til det her, når jeg skal gå fra måned til måned. Så jeg begyndte at sælge ud af det, og så ironisk nok, så begyndte jeg at købe designmøbler i stedet for, som jo bare koster så meget mere. Så der var ikke rigtig nogen så meget mening med det, men æstetisk, der kan jeg vildt godt lide det der spacey, lidt fremtidsunivers. Selvom det var nogle ting, som der blev lavet i slut 60'erne og 70'erne, så er der bare en varme og noget lidt druggy, dystert, men stadig sådan meget følsomt over det, som der har fanget mig meget. Og derfor så har jeg også brugt nogle forskellige ting fra Verner Panton-universet. Om det har været til artwork, til ja, den EP og forskellige singler, eller videoreferencer eller sådan nogle ting. Så det der druggy, spacey, retro ting har jeg synes har været rigtig interessant at, ligesom at bringe ind. Senere hen på den sidste EP og det projekt, som vi har rappet op nu her, der har jeg arbejdet sammen med en kunstner, som hedder Hanna. Hanna Hildemann fra Sverige. Og jeg faldt over hendes ting og var bare sådan meget, meget keen på det og meget fascineret over det. Det har sådan en meget Basquiat-agtig stil. Hun vil helt sikkert sige, at det ikke er der, inspirationen kommer fra, og det er det heller ikke, men den ligger meget op af det. Og Jean-Michel Basquiat har også været en kunstner, som jeg synes er enormt interessant. På en eller anden måde er det lidt klichéen, når man, du ved, i hvert fald i nyere tid, når man har talt eller hører forskellige rap-kunstnere tale om kunst, så er de hurtigere til at komme ind på ham. Og det kan hænge sammen med, at måske han er fra New York, han er fra Brooklyn, og det kan komme, og han er sort, så er der måske mange, du ved, af de amerikanske kunstnere, som der kunne relatere til det på en anden måde, end en Andy Warhol, eller hvis vi går mange flere lag ned, whatever. Men jeg har godt kunne lide den der rå stil. Igen, det der med, at tingene var meget i momentet. Nogle gange så er der en masse farver, og nogle gange så er det bare sort på hvid. Der er en masse mærkelige one-liners tit i hans værk. Som man ligesom kan grave dybere ind i og ligesom stille spørgsmålstegn med, hvad er meningen med det her egentlig, ikke? Og det er noget, som jeg selv sådan, synes er sjovt at arbejde med og kan relatere til, fordi nogle gange så er der en dyb mening i en one-liner. Det kan også være en tekst, og andre gange så er der ikke. Nogle gange så kan man analysere sit eget værk senere hen og finde alle mulige meninger i det, men i momentet så har der måske ikke været den dybere mening. Og det er det, som jeg fanger lidt med mange af Basquiat-tingene, som jeg synes er fede. Altså rent visuelt, så kan jeg godt lide det skrabet. Jeg kan godt lide, at det bliver så meget brugt, men jeg kan også godt lide det her 90'er VHS-look, som folk bruger, om det er musikvideoer eller reklamespots, eller hvad fanden det nu kan være, at tage det tilbage, fordi det er også stadig en tid, som jeg kan huske meget godt, og der har betydet meget for mig. Det er ligesom en masse af de influences, jeg har fået, har været i den tid. Så det er sjovt, ligesom at det er en ting, der kommer tilbage igen.
Men jeg tror, at jeg har arbejdet med noget, som der også har været inden for mine grænser. Fordi hvis jeg havde budget til det, jamen, så ville jeg gerne, så ville jeg have en Khalil Joseph-type video til mit shit. Så ville jeg have noget, som der var meget smukt og smooth og ja, æstetisk flattering. Noget, der bare fanger dig på den måde. Men jeg arbejder inden for et helt andet budget, så den har vi stadig i vente. Ikke? Så jeg elsker de ting, som specielt Khalil Joseph har lavet for eksempel Flying Lotus eller Shabazz Palaces og nogle af de her ting. Og har det også rimelig vildt over de nye Kendrick-videoer, for eksempel videoer som Humble, som man kan sige, der er alt andet end en skrabet video. Ikke? Det er, du får bare 20 indtryk pakket ind på 3 minutter, ikke? Eller der er jo, jeg ved ikke hvor mange locations, og kæmpe, kæmpe stort budget til at gøre de her ting. Og gjort på en ordentlig måde, ikke? En meget interessant måde, og en anderledes måde, synes jeg stadig, som der ligesom, der er i stand til at i hvert fald holde mig entertained, og det kan du jo se, mere eller mindre alle, som der ser den video, er entertained og har det vildt over den, ikke? Men den side af det kan jeg også rigtig godt lide, i forhold til det visuelle, hvis vi taler musikvideoer og sådan, ja. Se, nu sidder jeg og kigger på noget. Det er en Verner Panton installation. Visioner 2. Det er Tyskland, de lavede det. Jeg tror faktisk, det var på en båd, som det blev fuldstændig remaket. Og det er bare det her fuld spacey univers. Det er bare sådan en drømverden. Og så er der bare en af en rigtig charlatan, der render rundt med en lille cute blonde ting der. Og de har det jo bare for nice. Og det vil jeg også have det. Det tror jeg alle vil have, hvis de var herinde. Det er bare sådan et legeunivers, hvor at der er så mange indtryk, og så er det bare stadig så pimpen, som det overhovedet kan være. Ikke? Det er jo bare, det er en 70'er ting, så det er alt så bare pimpen ud dengang. Ikke? Det var, så ved jeg ikke, hvad fanden, det var en masse plastik og nervøs velour og alt sådan nogle cheesy ting, men det fungerer bare. Men ja, det er bare det her futuristiske univers, det der med at komme væk fra hverdagen og komme ind i en anden verden, som jeg synes der er enormt inspirerende og fedt. Og jeg ved ikke, om jeg vil kunne holde ud, at hele min lejlighed var dækket af på den her måde. Jeg ville måske blive lidt sindssyg, men lige sådan en gang imellem, det kunne sgu da være rimelig sød at bo i. Prøv at hoppe videre. Khalil Joseph, det jeg sidder og kigger på nu, det er Flying Lotus teaser-video for hans plade. Og af de ting, som jeg lægger mærke til med Khalil Joseph og hans ting, når han ligesom, hvad han skyder og klipper sammen, det er de her meget smooth, meget flotte, æstetisk, ikke sige korrekte, for der er ikke noget, der er korrekt og ukorrekt, men det er meget stille, og samtidig meget stort. Super flotte farver, meget kraftfuldt. Så jeg kigger på en scene her. Jeg synes alle burde se de ting, som han laver, fordi det er bare et stærkt indtryk. Jeg har ikke engang lyst til at forklare så meget om hvad jeg kigger på lige nu. Jeg føler, at hvis der er mulighed for det, så skal I bare tjekke det ud. Så kan man lige føre et klip ind eller sådan. Lige edit på den der måde. Men ja, Khalil Joseph, Flying Lotus. Så det her, der er en Basquiat-udstilling på Guggenheim i New York. Og det er, ja, det er jo sådan lidt Basquiat i hans nødskal. Der er lige på de her ting, jeg ved ikke præcis, hvad for nogle værker det er, eller for hvilken tid han har lavet lige præcis de ting, der er udstillet her. Det er farver og meget upæne, urene streger. Det er sådan igen det der med at bare, det er så løst, og det er så råt. Og mange af de motiver, som han bliver ved med at bruge, har jeg været rigtig vild med. Kongekronen blandt andet. Jeg har faktisk kongekronen tatoveret på min arm over Felix the Cat. Og Felix the Cat er også en karakter, som han har brugt et par gange. Sjovt nok. Og det var sådan, da jeg voksede op, der var ikke rigtig nogen, der hed Felix. Det var før prinsen and all that. Der var i hvert fald ikke nogen, jeg kendte, der hed Felix. Så Felix the Cat var ligesom en tegneserie, som jeg ligesom blev suget ind i det der univers, fordi så kunne du købe alle mulige ting. Det var sjovt at have en Felix the Cat-tallerken, og det var sjovt at have en Felix the Cat-duk, eller whatever det nu var, da man var helt lille, godt nok. Ikke?
men ja, det der meget rough, streg på streg, de her hurtige one-liners, punchlines, du ved. Nu ringer min homegirl. Jeg sidder lige og laver noget interview. Interview? Ja. Så skal jeg ikke lige ringe til dig om lidt? På Nørrebro? Okay, jeg ringer til dig om 10 minutter. Ej, ej. Det jeg husker, det som jeg også stadig synes er fedt i dag, og det er også derfor, at jeg ligesom godt kan lide at lave low-budget ting eller no-budget ting. Jeg kan godt lide at lave det der skrabet også. Og det er nemlig mange af de her gamle New Yorker-videoer. Du ved, du tager en Mobb Deep, Survival of the Fittest video eller et eller andet, hvor det simpelthen bare dem og deres drenge, der står foran nogle olietønder og har det helt stedenagtigt, eller du ved, der har de jo ikke, de har det helt Queensbridge, helt New York-agtigt, ikke? Og det der med at bare at have et kamera, og nu filmer vi det bare som det er. Det har så meget charme i sig selv, og det har så meget personlighed. Som jeg synes, der er vigtigt, uanset om man vil være abstrakt eller ej, så er det vigtigt, at ens egen personlighed ligesom skinner igennem. Hvis det er det, man vælger. Hvis man ikke vælger at være en character på sin musik og en anden person i privat, som også er helt fint og ikke kan være rigtig interessant. Men for mig, så jeg kan rigtig godt lide det der, hvor det bare er skrabet ned. At du får bare det her hverdagsbillede af hvordan de her personer de lever. Ikke? Så det synes jeg er fedt ved at se at mange kunstners tidlige videoer. Fordi der ser du ligesom, at de har nødvendigvis ikke de midler, eller har ikke de midler til de store produktioner. Så det er bare, hey, vi har vores nummer, vi har noget fed musik, vi vil gerne have noget visuelt til det. Der er en homeboy, der er en af deres venner, en af deres whatever, kommer ud på bloggen og filmer. Og det synes jeg også er en fed ting ved de drenge, som der gør det herhjemme, eller uanset hvor der er den dag i dag. Nu kræver der bare ikke så meget. Du kan mere eller mindre gøre det hele selv, ikke? Så det har en ekstremt stor charme, synes jeg selv, når det er strippet ned. Og nemlig sådan noget som gamle rap-videoer, der er det meget tydeligt, at vi vil egentlig bare gerne vise, hvordan vi lever. Og måske også fordi, at det kan være en tid, hvor hip-hop eller rapmusik ikke var så mainstream, eller det var det ikke. Så det ligesom kunne give en indsigt i, at vi er altså nogen, der lever sådan her, og der dyrker det her, og vi taler sådan her, og vi går klædt sådan her. Og det er derfor, der elsker jeg tidlige 90'er rap-videoer, fordi der er bare så meget sjæl i det. Og det viser også, at du behøver ikke at have $250,000 videobudget, eller hvad der overhovedet er i nærheden af der. Hvis du har noget, hvis der er den personlighed, og du kan fange den sjæl, som musikken ligesom er groet på, jamen, så er det nok. Og derfor så har jeg det også fint med at selv at lave de skrabede ting. Selvom jeg nogle gange har lyst til at være mere ambitiøs omkring det, eller jeg har et nummer, som jeg føler, at det her det skal ind i en anden verden, det skal pakkes ind på en anden måde, så kan jeg godt lide at lave de der shoot and go type videoer. Og heldigvis så virker det som om, at folk de også kan lide det, når vi putter sådan nogle ting ud. Så det sætter jeg jo bare stor pris på.